Det er imponerende, at hun står her så hurtigt, Maria. Hun er simpelthen en træningsmaskine. Men Jorina Barça... Jorina connecter med venstre og får sat et low kick ind også. Maria stormer frem og får lukket afstanden. God slag fra Jorina. Hun stormer for meget frem, så Maria hun kan få lukket afstanden. Der lykkes det sgu. Kom så Maria, hold presset. Leverer clinch. Okay. Der lykkes det for Maria. Maria har fået Jorina ned. Nu må vi se, om Jorina hun har fået noget ud af den træning, hun har snakket om med sin træner, som har både i Rusland og England og hente erfaringer. For det er jo immer væk have en arm fri for at kunne... Der får hun givet knæ til kroppen. Så længe hun er aktiv, så scorer hun. Og så længe hun scorer, så bliver hun ikke kaldt op. Og det kan man sige, det er jo ikke det... Det vil være worst case scenario lige nu for Maria, udover selvfølgelig at blive vendt rundt og submittet. Med Marias... God slag fra Maria! God kombination. Jorina leder stormen af, og så træder hun frem. Der kommer Jorina rigtig godt rundt. Maria stormer frem, hun vil have lukket. Og nu skal hun holde den, fordi nu kommer Jorina kommer øverst. Spændende at se, hvor Marias træning har bragt hende hen i forhold til at være nederst nu. Maria kommer rundt, hun kommer rundt på alle fire, hun er på vej op. Kom så op, Maria. Kom så. Maria træner hårdt på denne her brydning, og der får hun vendt Jorina på ryggen. Sådan. Hvis hun kan få strukket Jorinas arm ud nu, og stadigvæk få bevare kontrollen med Jorinas overkrop, så har vi altså en armbar, der kommer. Hun forsvarer sig nu meget godt lige nu. Jorina, hun bevarer overblikket. Hun ved, hun skal låse den arm inden. Kom så, Maria. Vi skal lige have tredje danske sejr i aften. Og hun får mounted, og denne her gang tillader hun ikke Jorina Barça at få vendt hende rundt. Hun ved, at Jorina vil prøve at lave denne her bridge, altså hvor hun går i bro og får væltet sin modstander af. Sådan der, Maria. Maria er blevet stærk. Nu skal der hentes point hjem. Hun scorer, og Jorina, hun bider tænderne sammen. Hun har heller ikke så meget andet at gøre lige nu, fordi Maria, hun lader slagene havle ned over hollænderen. Der er masser af tid, Maria. Kom så. Kom 10 sekunder tilbage. Det er vigtigt, at hollænderen bevarer overblikket, fordi René Fuentes står klar til at afbryde kampen, da han vil have en afslutning. Det her... Og reddet af gongongen. Nej, den bliver aflyst. Nej. Det er rigtig godt for Maria. Stor tillykke. Super indsats.